Vi har altså nu gang i Team Morten. Og Team Stand Up nu. Tag godt imod dem deroppe af. Det er modige mennesker. Og vi har altså klar til vores fjerde flade løb. Det er Team Morten og det er Team Stand Up nu. Og det er svært hernede for at se, hvad der sker, men vi har i hvert fald det første styrt. Men vi har også en rigtig flot etter på vej, men han har altså kurs mod bataljerne. Han er nede, og han er ikke bare nede, han er super meget nede. Men han er oppe igen. Og vi har en fantastisk tight dyst. Og vi har en toer, og vi har en treer. Og det har været utroligt tight. Og vi har vores... Det har været fantastisk. Han er nede, og han er ikke bare nede, han er super meget nede. Men han er oppe igen. Og vi har en fantastisk tight dyst. Og vi har en toer, og vi har en treer. Og det har været utroligt tight. Og vi har vores... Det har været fantastisk.